Undskyld, hvad, Emil? Det er kraftigt med det, jeg er klar igen. Jeg er klar igen. Emil, du har lige brækket dig hele teltet. Emil, du har lige brækket dig hele teltet. Hvad har han lavet? Han har det fint. Nu løber han bare ud. Helt okay. Ej, fjern brækket, eller hvad? Nej, det ligger ham der. Hallo, lad lige være med at gøre det hele bort. Ej, se nu stolen. Jeg synes, vi kommer med brækket. Og Kasper han vælger lige oven i det. Om vi har det. Eller Emil, tag lige den her citron ud af røven. Bare gas, det er bare gas. Emil, du skal ikke prøve at være. Jeg har taget mod røven, bare ud. Lad nu være. Det der. Det mener jeg. Nej, jeg mener. Det kan med min mobil. Nej, men det er sådan noget, du